Godt at se så mange af vores medlemmer her til Scale-up-finalen. Vi så vores medlem Comtech vinde publikumsprisen, og det er vi så glade for. Vi havde flere af vores medlemmer med i opløbet her, og det er godt for industrien, for energi og for energiproduktion, for vind og for olie og gas, at masser af innovative virksomheder bevæger sig ind på markedet. Tillykke til alle.